Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i action-naturkatastrofe-filmen The Hurricane Heist fra 2018. It's bulletproof, man. You're wasting your time. What if I say open sesame? I have a thing about open sesame. Ever since I read Ali Baba as a kid. Drop the gun, Moreno. I should have known there was something hinky about you two freaks. We two freaks? Hacked your shredder weeks ago so that the money would pile up. Of course, we had to gamble on the storm, but all of life has its little risks. Now, we managed to take this place without spilling a drop of blood. I want to keep it that way, so I need your help. Now, should you choose not to help us, the no-blood rule will be revoked. This is not your money. The government's not going to give it to your widow, Brenda, if you fall on your sword here. Now, are they? This is a federal facility, man. You know what you're facing when they catch you. Oh, I'd rather be facing that than us. Filmen hedder Hurricane Heist, og den handler om et heist i en hurricane. Og så er den instrueret af manden bag The Fast and the Furious. Altså, man kan jo nærmest mærke dumheden drøbe af den her film, før man overhovedet har sat sig ned for at se den. Men, lad os nu give den en chance alligevel. Vi starter The Hurricane Heist her med en lille forhistorie, hvor vi møder de to brødre Will og Breeze. De to små knægte, og der er en forfærdelig orkan, og de mister simpelthen deres far i det der uvejr. Han bliver simpelthen most af en bygning undervejs. Meget dramatisk. Det er faktisk så slemt uvejr, det der, at en af de der små skræmte drenge kigger op på stormen, da det er værst, og så ser nærmest sådan et dødningehoved, der brøler af dem, sådan aftegnet i stormen, der ligner sådan noget fra The Mummy, eller sådan noget, hvis man husker den der støvsky i Mummy, der også havde dødningeansigt. Og nej, det er ikke noget, jeg finder på, det er vitterlig film, men det foregår altså bare i knægtens hoved. Når vi så har fået etableret, hvor slemme de her storme er, hvis ikke vi skulle være klar over det, så springer vi frem til nutiden. Her møder vi så den ene af knægtene, lillebroren Will, igen. Han er tilbage i sin hjemby her, som er Gulfport, Alabama. Og han er meteorolog nu. Han er simpelthen vejrmand, og han kører rundt i sådan en tank-lignende sådan stormchaser-agtig vogn. Hvis man har set Discovery Channel, så ved man godt, hvad det er for nogle vogne, de der stormchasers kører rundt i. Sådan nogle nærmest armerede, pansrede vogne, jeeps, der det ligner en tank nærmest. Nå, han, altså Will her, han er dog ikke typen, der sådan kører ind i stormen og sådan noget, og er fuldstændig åndssvag og opfører sig uansvarligt sådan noget, fordi han har lært sin lektion af de oplevelser, han havde, da han var knægt. Så det er fint nok. Men han holder simpelthen øje med det her vejr, og han er meget bekymret for den her storm, der er på vej mod hans hjemby nu. Selve byen Gulfport er ved at blive evakueret, fordi man vurderer, at det bliver en slem storm. Men Will, han mener alligevel, at alle har undervurderet stormen, og den bliver endnu værre. Det bliver årtidets storm, det her, som rammer den lille by nu. Altså meget dramatisk. Og hans bror, hans storebror Breeze, bor jo altså stadigvæk i byen, men han nægter og lade sig evakuere, så Will må sørge for at hive fat i sin bror og se, om han kan hjælpe ham på en eller anden måde, eller sådan noget, den stil der, før det hele altså går galt med den her storm. Så det er så de to helte, der er etableret der. Efter det, så møder vi ATF-agenten Casey. Og hvis man skulle have glemt det, så er ATF, altså Alcohol, Tobacco og Firearms og Explosives Bureau, bla bla bla, meget alvorligt. Hun er simpelthen anfører eller chauffør i sådan en kortege af lastbiler, og de lastbiler er ved at transportere brugte pengesedler til destruktion. Når pengesedler bliver for slidte, så skal de simpelthen ødelægges jo. Og Gulfport er simpelthen hjemsted for en facilitet under The Department of Treasury, altså Finansministeriet i USA, som simpelthen har ansvaret for at makulere de her gamle, slidte pengesedler. De bliver simpelthen kørt det her sted hen, og så bliver de shredded, og så bliver de brændt, og så er alt i orden.
Og Casey, hun er jo selvfølgelig meget opsat på at få de her tre lastbiler fyldt med penge. Flere millioner, 100 millioner dollars i sikkerhed. De skal indenfor og i bankboksen, inden stormen ankommer. Fordi ellers så, ja, er det jo selvfølgelig ikke så fedt, hvis der er de her pengesedler at flyve rundt ud i verden. Så vi fornemmer nu, hvad plottet i The Hurricane Heist bliver, fordi der er naturligvis nogle udspekulerede røvere, der vil stjæle de der penge, som er på vej til destruktion. Og de her røvere har lagt en omhyggelig plan, og en del af den plan er simpelthen at bruge stormen til at dække både over røveriet og selve flugten bagefter. Men de har naturligvis ikke regnet med, de her røver, at der er den pligtopfyldende ATF-agent Casey på sagen. Og de havde heller ikke regnet med, at der var de her brødre Will og Breeze i byen, som heller ikke bare tænkte sig at lade dem slippe afsted med det. Og de havde slet ikke regnet med, de her røver, at den her storm, som skal hjælpe dem med kuppet, den rent faktisk bliver så brutal og dødbringende, som den ender med at blive. Ja, yeah, det bliver altså meget dramatisk her i The Hurricane Heist. Og den er som sagt instrueret af manden bag The Fast and the Furious, nemlig Rob Cohen. Altså ham, der lavede den første The Fast and the Furious film, som bliver anmeldt tilbage i kassen 223. Det har jeg noteret, det er ikke sådan noget, jeg går og husker i hovedbaggrunden. Rob Cohen er jo ham, vi også kender fra sådan nogle solide actionfilm og dramatiske film som Daylight, Dragonheart og Dragon, The Bruce Lee Story. Han har jo så også instrueret alt det her crap, som for eksempel The Skulls og Triple X, som vi jo også har anmeldt her i kassen, og Stealth, som jo jeg elsker, men som jeg indrømmer blankt er tvivlsom, og det er The Mummy 3, eller Tomb of the Dragon Emperor også, og Alex Cross er decideret pinlig, og The Boy Next Door har jeg ikke set. Så Rob Cohen er på shaky ground, det er sådan små 20 år siden, han har lavet en film, man sådan virkelig kan stå bag 100%. Det er jo ikke så imponerende. Men nu har han altså lavet den her The Hurricane Heist. Ja. Det er Toby Kebbell, der spiller Will, altså den yngste af de to brødre der, og ham har vi set i en hel del ting for nylig. Han er en af soldaterne i Kong Skull Island. Han er Victor von Doom i Fantastic, hvad var det, vi skulle kalde den? Fantastic Four remaket der, som fejlede lidt. Og så er han altså med i både Dawn of the Planet of the Apes, Warcraft og Kong Skull Island. Den har jeg nævnt før. Men han er med i alle de tre film som motion capture performer. I Dawn of the Planet of the Apes er det Cobra, han den onde abe, han performer. Jeg kan ikke huske, hvem det er i Warcraft. Og i Kong Skull Island er det decideret Kong, han har motion capture performet. Så det har han fået sådan en ekstra lille chance med. Det er meget sjovt. Det er Maggie Grace, der spiller Casey. Og hun har jo været med i en masse action ting, som hun, altså for eksempel sådan som Lockout, Escape from New York in Space, hvor hun var The Damsel in Distress. Så er hun med i Taken, hvor hun spiller datteren, der bliver kidnappet. Igen var hun Damsel in Distress. Og så er hun også med i Night and Day, hvor hun spiller Cameron Diaz' søster, hvor hun er The Damsel, som slet ikke er i nogen form for distress, for hun er slet ikke med i hovedhistorien. Og vi husker hende naturligvis også for Lost. Men det er sjældent, at hun kaster sig ud i actionfilm som denne her, og får lov til at lave noget action, decideret. Selvom hun vist nok gør det i nogle af de efterfølgende Taken-film, som jeg har forsøgt at glemme. Breeze bliver spillet af Ryan Quanten, som jo bedst er kendt som Jason Stackhouse i True Blood TV-serien. Men han dukker også op i en masse andet crap. Der er også nogle andre sådan skuespillere med, som er sådan britiske skuespillere, der dukker op i tonsvis af ting. Små B-film skuespillere, der også har været med en masse B-actionfilm og sådan noget, som spiller de her henchmen og de her røver og de her folk, der ellers er fanget i den her storm. Men der var altså ikke nogen af navnene, jeg rigtig bed mærke i at kende. Men sådan er det jo. De fleste af dem skal jo også dø undervejs i den her forfærdelige storm, som der er i The Hurricane Heist. Thank you. What the hell was that about? The treasury's being robbed. You left with my brother. I didn't see him. Where is he? I think they have him. Think who has him? The crew that somehow managed to knock over a maximum security facility. We gotta go back. Wait.
These guys must be pretty heavy hitters to pull this off. They're not just gonna hand him over because we asked. They need him. Need him for what? The backup generator's down. He's the only one that can fix it. They're gonna need power to get in that vault. So once he's through with that, they're through with him. I gotta call DC. You have sat? Damn, he shot my satellite like shit! Shit! Hey, shit. Hey! We gotta stay focused, okay? We're gonna get help. Let's stay calm. Listen, lady. We're about to be crushed by the biggest storm of the century. I don't think you know what that means. It means no one's gonna come down here and volunteer to help until it's all over, and at that point, it's gonna be too late for my brother. Look, I'm with you. You know any local cops? Lad os bare alle sammen indrømme det. The Hurricane Heist lyder dum. Ja. Men hvis vi skal være helt ærlige, så er der jo rent faktisk en del solid actionfilm, der lyder dumme, når man bare sådan lige hører plottet. Altså en mand, der må redde sin kone juleaften fra terrorister, som har indtaget den kontorbygning, hun arbejder i. Really? Eller en soldat fra fremtiden, der bliver sendt tilbage til nutiden for at redde den kommende oprørsleders mor fra en dræberrobot, så hun ikke bliver slået ihjel, før han bliver født. Altså, det lyder da også dumt, ikke? Og jeg vil også altså blankt erkende, at The Hurricane Heist lyder endnu dummere end før omtalte klassiker her. Men, hvis man dykker lidt mere ned i plottet, så synes jeg ikke, det er så slemt, når man lige er kommet over den her meget on-the-nose titel, The Hurricane Heist, som filmen har. For jeg synes egentlig, konstruktionen i selve filmen af plottet er sådan set er fint nok. Altså, vi har vores helte, som er det her par brødre, der bliver genforenet, som har været splittet og har mistet deres far, og sådan noget, der er så meget alvorligt. Og så har vi den her modig agent, som også har en dunkel forhistorie, som vi bliver præsenteret for. Og det er nogle fine helte at have i filmen. Og vores røver er ikke bare sådan tilfældige, højtråbende araber eller sådan noget. Altså det er nogle omhyggelige det er en røver, der har lavet en omhyggelig plan. Det er et risikabelt røveri, men de har planlagt det grundigt, og der er mange folk til at udføre den her opgave. Setupet er sådan set realistisk. Og rammen om hele det her er jo den her dødbringende og destruktive tornado midt i den her evakuerede by, og det er sådan også fint nok. Så jeg synes egentlig, når man sådan kommer lidt ud over den der titel, så giver plottet her faktisk meget god mening. Det er ligesom om, man faktisk har taget naturkatastrofen med dertilhørende action fra Twister, og så kombineret med røverplottet fra Hard Rain. Altså i Hard Rain for eksempel er det jo også en pengetransport, der skal røves, og uværet som optræder i den film er ikke en del af den oprindelige plan, hvis jeg ikke husker meget galt. Men det bliver brugt lidt, altså røveriet bliver brugt lidt på samme måde undervejs i Hurricane Heist, som det gør i Hard Rain. Altså helten i Hard Rain, han gemmer pengene for røverne, så de kan slippe væk, og i heldinden her i den her film, hun har koden til den bankboks, som røveren skal ind i, så de kan heller ikke lige få deres penge, så de må også have fat i helten undervejs. Så det er sådan lidt samme konstruktion, og så har vi altså som sagt orkanen for Twister, med dertilhørende elementer, som for eksempel vores helte, der kører rundt i den her pansrede tank af en stormchaser-vogn, og når vi har de her action-scener ude i stormen, så må vores helte sådan kæmpe forbi flyvende huse og alt muligt crap, der render rundt i luften og bliver kastet reklameskilte og hvad det ellers er, der ryger gennem luften der. Lidt ligesom i Twister, hvor de her ting også går amok. Så jeg synes egentlig, det fungerer meget godt, og undervejs så bruger vores helte de her elementer, som der bliver kørt i stilling, de bruger dem meget godt. Altså selve den her Windchaser truck bliver en formidabel ting, og altså det bliver nærmest et våben undervejs, de bruger, og de har også nogle meget opfindsomme måder at bruge stormen på ellers. For eksempel får de gang i nogle hjulkapsler, som bliver brugt som våben i kombineret med de her orkanstyrke vinde, som er i byen. Det er meget sjovt. Det er meget meget meget
meget gode påfund undervejs. Jeg synes egentlig, det Hurricane Heist her for at udnytte sit setup ekstremt godt undervejs. Der er kun én scene, som sådan, hvor tåbelighedsniveauet sådan bliver lige et hak for højt for mig. Hvor vores helte må sætte gang i det mest latterlige plan, jeg nogensinde har hørt om. Det er sådan en slags... altså, den her plan vil totalt dræbe alle the bad guys, men vi kommer til at klare os fint. Det er sådan en plan. Men det er kun én scene, så det er til at leve med. Bortset for den lidt klodsede scene, så synes jeg faktisk, at plottet forløber meget godt i Hurricane Heist, og det er faktisk befriende, at filmen ikke behøver at slå knuder på sig selv for at få plottet til at virke. Altså, der er ingen, der behøver at opføre sig super dumt og urealistisk og filmagtigt, bare for at plottet i filmen skal fungere. Røverne har lavet en omhyggelig plan, de har tænkt over mange af de her ting, og når der kommer problemer undervejs, så er det realistisk, og de forsøger at løse problemerne ordentligt, og heltene prøver at bruge, eller de bruger hovedet godt undervejs til at forhindre røverne i at slippe afsted med det, de prøver på. Så det er ikke sådan en film, hvor jeg sidder og bliver mega frustreret undervejs hele tiden, fordi der er sådan nogle hosa-manuskriptagtige løsninger på problemerne, eller nogle krampetrækninger for at få kørt sådan en action-scene i stilling, fordi det er det, man gerne vil hen til. Og jeg synes faktisk, den hænger meget godt sammen. Jeg må faktisk indrømme, at jo mere The Hurricane Heist her kommer ind i sin historie, jo mere uimodståelig bliver den. Det her, det føles nærmest som en 90'er actionfilm. Det er måske ikke overraskende, fordi den låner netop fra Twister fra 96 og Hard Rain fra 98. Men den har den type vibe, man har over de der 90'er film, der blev lavet der, hvor man begyndte sådan at kunne få nogle meget komplicerede visuelle effekter kørt i stilling på grund af CGI og sådan noget. Og så, samtidig så synes jeg, at Hurricane Heist ligesom kender sin plads. Det føles ikke som om, den tror, at den har gang i den helt vildt komplicerede historie, som Twister lidt gør. Den ved godt, hvad den er. og det er lidt befriende. Og så hjælper det også filmen, at den rent faktisk har et udmærket heist i centrum. Altså, det er ikke fordi... det kan godt være, at... Altså, der er det her teori af pengesedler, som skal til destruktion. Og det er en udmærket idé at forsøge at stjæle dem. Jeg mindes ikke, jeg har set det før. Det kan godt være, det er lavet før, men det er ikke sådan noget, der optræder i hver anden film, kan vi i hvert fald godt blive enige om. Og den måde, filmen tager de her elementer fra Twister og Hard Rain på, det giver mening. Så den kombinerer de ting med det her plot, som jeg ikke synes virker sådan gennemtæsket og velkendt. Og det lykkedes faktisk filmen at få skabt et tilfredsstillende sammenhængende plot af alle de her ting. Og så synes jeg også, det er meget godt, at Hurricane Heist slipper afsted med at lave, hvad jeg næsten vil beskrive som en A-film, på trods af dens B-filmbudget. Og nu skal B-filmbudget tages med lidt forbehold her, fordi vi snakker altså et budget på sådan noget retning af 35-40 millioner dollars, afhængig af, hvor man læser tallene. Men alt andet lige i disse tider, er det jo lavt, et lavt budget for en film af denne her størrelse. Vi snakker altså en film, hvor der er en hvert eneste skud, der foregår udendørs, involvering eller en form for effekt, fordi himlen simpelthen skal laves med computereffekter. Så hver eneste skud, lige så snart man er ude i stormen, involverer computereffekter. Og det giver bare en dyr film, men man har altså... kunne holde den på et relativt godt budget. Effekterne er hovedsageligt lavet af dem, der hedder Double Negative, som er super, super seje folk, multi-Oscar-vindende folk. Og de står også på, altså deres firma Double Negative, står også på som co-producer på filmen. Og det er meget sjovt, fordi det er åbenbart noget, de er begyndt at gøre på nogle mindre film, sådan igen, alt andet lige. I hvert fald i nogle år har de gjort det, og har hjulpet mindre film, også britiske film, med at få fordi de har hovedsæde i England, hjulpet britiske film med at få effekter ind i mindre film. Meget interessant. Men jeg synes, det er alligevel en lille smule overraskende, at i betragtning af, at vi er over 20 år efter Twister,
der synes jeg egentlig ikke er fremskridtende i computereffekter i sådan en vær action, orkan, tornado film her. Jeg synes ikke fremskridtende effekterne er så vanvittigt store, som man skulle tro. Allerede i Twister fungerede det faktisk meget godt. Noget af det, der ikke fungerede i Twister, ikke holder lige så godt nu om dagen, det er for eksempel, når de laver de her sekvenser, hvor et hus bliver sprunget i luften af, bliver revet fra hinanden af stormen, og det er tydeligt lavet med computereffekter. Og der har de gjort noget meget interessant her i Hurricane Heist, fordi nogle af de her huse, der bliver ødelagt, er lavet i modeller. Og de er ganske vist begravet i computereffekter, men destruktionen af tingene, og der er tårn, der falder ned og ramler ned i murstensbygninger, og de her mursten, de ryger af helvede til og sådan noget. Og det er lavet med modeller, og det er de faktisk sluppet meget godt fra, kombinationen det, og så moderne computereffekter, og så selvfølgelig location-optagelser med vind og vejr elementer og sådan noget. Så resultatet er stadig et hak over Twister, men det er faktisk ikke rigtigt på grund af CGI-effekterne, det er mere på grund af nogle af de andre ting. Det er meget sjovt. Bare lige en indskudt bemærkning her, når vi snakker om filmens visuelle look, så er den altså skudt af Shelley Johnson, som også skød Jurassic Park 3, Expendables 2, Captain America, The First Avenger og sådan noget. Filmen har et det kan godt være, at den nogle gange er lidt B-filmagtigt plottet og sådan noget, men den ser meget lækker ud, synes jeg, alt andet lige. Men så er der jo det her med, at midt i al den her action og det voldsomme uvejr, så skal vi naturligvis stadig føle noget for personerne i filmen. Vi skal have et forhold til karaktererne. Og der må jeg nok indrømme, i starten, der er det meget praktisk information, der skal køres i stilling, for at få det her plot til at virke i starten. Der er ikke super meget plads til karaktererne. De her røver, for eksempel, som ankommer i flere teams i sådan en koordineret effort, og det skal alt sammen organiseres og køres i stilling, og vores to helte skal mødes, og vores heltinde skal køre. Så der er meget praktisk, der sådan, som skal ordnes i starten, så det er først senere, at der er nogle af, sådan midt i stormen, at der er tid til, at man lige har lidt sådan karakter moments. Det er meget sjovt. Toby Kebbell og Ryan Quanten er solide helte som sådan, men altså netop fordi der ikke er super meget karakteropbygning på dem, så er de tæt på at være lidt statister. De er fine nok, men altså det er ikke sådan, der er sådan en konflikt mellem brødrene, men sådan noget, der er relativt dårligt, eller begrænset behandlet, vil jeg hellere sige, fordi der er så meget, der skal ordnes i den her film. Skurkene i filmen, altså det her team af røver, er faktisk lige ved at være sådan decideret gode. Der er nogle gode variationer i personlighederne på holdet af de her røver. Dramaet, der udvikler sig undervejs, bliver meget personligt for nogle af de involverede, og det virker faktisk fint undervejs. Og filmen hiver også et par s'er ud af ærmet i forbindelse med de her 20, som jeg ikke rigtig vil komme ind på, for det er sådan lidt spoiler. Men det fungerer faktisk godt. Men Maggie Grace, altså vores ATF-agent der, som jo er en sød blond pige normalt, og som altid er god til at være en damsel in distress, som jeg nævnte tidligere, hun, Maggie Grace, er den, der virkelig imponerer. Jeg er så meget klar til flere Maggie Grace actionfilm. Holy crap, hun er virkelig overbevisende som den her agent. Altså for det første er hun ikke dum. Hun ser det her problem, der ligger i horisonten med, at der er nogen, der eventuelt kunne bruge den her storm til noget. Og hun tager sådan nogle forholdsregler undervejs karakteren. Det er virkelig cool. Og for det andet, så er det altså hendes karakter, Casey, Maggie Grace's karakter. Det er hende, der er actionhelten i filmen. De to brødre er ligesom second tier på en anden plan. Det er hende, der render rundt og skyder og går i kamp mod bad guysene, og det er hende, der ligesom er drivkraften i planen for at stoppe de her røver. Og hun er totalt cool. Altså, jeg er så meget klar til at lave en ATF Agent Casey filmserie, hvor vi kunne få lov til at få mere direkte action med Maggie Grace, uden at det hende, der hele tiden behøver at blive reddet. Altså, jeg er totalt frisk. Men do it. Man behøver ikke at lave en Hurricane Heist 2. Man kan sende hende ud på en anden mission. Det skal vi nok finde ud af. Do it.
The Hurricane Heist her er en af den slags film, der indeholder lige præcis det, der står på dåsen. Der er ikke noget finesse over den her film. Der er ikke noget subtilt over den. Alt er over the top og vildt og action og voldsomt, og det er bare helt okay. Altså, hvis man går ind til den her film, hvis man bare har set plakaten, eller bare hørt plottet, eller sådan noget, eller hørt titlen bare, hvis man går ind til den her film og bliver overrasket over, hvad den er, så er det edderfandme bare ens egen skyld, fordi det kan simpelthen ikke overraskende. Som jeg nævnte, den indeholder lige det, der står på dåsen. Hurricane Heist viser sig dog at være en forbandet underholdende film, når alt kommer til alt. Ja, en B-film, absolut. Men og ja, man skal også sluge en del kameler undervejs, nogle af dem på størrelse med en orkan. Fair nok, det er vi vant til i actionfilm. Men altså, jeg vil sige det på den her måde, hvis man er i humør til en film, der ikke er nummer 58 i en anden kæmpe multiverse-serie, hvor alle filmene hænger sammen. Hvis man er i humør til en film, der ikke har kostet sådan $300 millioner, nogle gange kan det være anstrengende bare at se på. Jamen altså, hvis man bare er i humør til en tåbelig, uforpligtende, energisk actionfilm, så er The Hurricane Heist noget nær perfekt. The Hurricane Heist kan ses i danske biografer, og så er den på vej på Blu-ray og DVD i Danmark her inden for en meget overskuelig fremtid. Link i shownoterne. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dit show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.